Jeg hedder Anders Olesen. Jeg er organist i Gauderslund her i nærheden af Vejle, og så har jeg lavet en hjemmeside, der hedder korist.dk. Korist.dk det samler administration af et kirkekor. Det vil sige alt fra koristernes tilmelding og registrering af deres tilstedeværelse ved tjenester, udregning af løn, aflevering af salmer til koristerne, selvfølgelig med noder, tekst og indspilning, motetter, også med mulighed for noder og indspilning, besked til koret via sms eller mail, fremmødestatistik, budgetopfølgning og meget mere. Korist.dk det snakker selvfølgelig også sammen med kirkens kalender, så tjenesterne hentes automatisk fra kalenderen. Oprindeligt der lavede jeg Korist.dk til mit eget kirkekor, fordi jeg var træt af halve løsninger med løse papirer og Facebook-grupper og Dropbox og hvad man nu ellers har fundet på rundt omkring. Jeg ved, at der er mange, der sidder med nøjagtigt det samme bøvl omkring deres kirkekor, som jeg gjorde. Og derfor så har jeg bestemt mig til, at alle frem til 1. august kan prøve Korist.dk gratis. Og jeg hjælper selvfølgelig med at komme i gang. Hvis du har lyst til at prøve Korist.dk, så skriv til mig herunder, eller send en besked inden fra Korist.dk, hvor du også kan læse mere.